World Music Center West præsenterer i aften Bilal Irshed og Global Tunes. I'm a bit nervous actually, but at the same time I'm very excited about it. It's our first time. We're gonna be on the stage together. Og derefter Morten, Carlsen og Dunja. Det er første gang vi spiller et repertoire, faktisk et helt sæt 45 minutters musik. Det er noget vi har arbejdet på nu i vi startede faktisk i december. Men vi har ikke prøvet det af på et publikum. Det er jo det allermest vigtige for det musik, vi laver. Det er det her publikum, og hvordan de vil tage imod det. Ikke? Kære alle sammen, jeg har glædet mig rigtig meget til den her aften. Jeg vil gerne takke alle, som har medvirket til at realisere World Music Center West. Velkommen til første ensemble, Bilal Irshed og Global Tunes. Setup we have is very original and it's very new. So one of the challenges is try to find a way how to fit these instruments, these music genres, different personalities the musicians have and backgrounds, try to fit them together in the best way as possible. Fed oplevelse at være en del af så mange musikere på scenen her fra forskellige kulturer. This project is definitely bringing a lot of qualities and new dimensions to the world music scene in Denmark. I think we are ready now to present some new music, some new sounds, and so on, which will definitely contribute to the world music scene. Vi skal i gang med et eller andet, som ganske rigtigt ligger et eller andet sted mellem Afghanistan og Cuba. Vi har et meget besynderligt instrumentarium på scenen. Og noget klangligt, man aldrig har hørt før. Man har aldrig hørt sådan nogle instrumenter spille sammen før. Så det er helt spændende at se, hvad folk siger til det. Det, som er måske det allermest væsentlige i det her projekt, det er klangfarven, som de klangfarver, vi maler med. Fordi vi har altså instrumenter, som ikke normalt spiller sammen. Og dem, der har lavet kompositioner i gruppen, de har selvfølgelig tænkt meget på, hvordan kan vi modellere med de her farver? Hvor langt kan vi komme ud klangligt, når vi skriver musik til det her ensemble? Vi har ligesom lavet et setup, der er meget åbent på en eller anden måde. I mange af numrene er der mange ting, der kan udvikle sig forskelligt, alt efter hvordan det lige går på dagen og hvem der tager den. Det er nogle nye temaer. Jeg synes, det er spændende. Det var bare spændende at opleve, hvordan de forskellige musikere ligesom tog nogle roller og opleve, hvordan jeg selv reagerede på det. Jeg har helt klart drømmet om, at andre instrumenter kan indfinde sig i de ensembler, man kender i Danmark.
Og forhåbentlig kan vi, det er jo en af mine visioner, at man kunne samle et verdensmusikensemble, hvor man lavede musik netop for de instrumenter, for den klang, man kunne få ud af sådan et ensemble. Det kunne være vanvittigt spændende. Jeg synes, det er et vildt spændende projekt. Det er et projekt, der er i en bevægelse. Det var enormt svært at se, hvordan det startede, og det er helt svært at se, hvordan det skal ende, men det er en meget spændende rejse at være med på. Tak for i aften.